Den er lidt dum, den taske her. Din taske er nok også dum, tænker jeg. Nej. Det er ikke noget problem. Jeg skal bare have solbriller på, fordi det, så er jeg helt sikker. Alright. Fuck. Prøv at kigge ned. Nej. Jeg kommer lige bagved dig. Der er heldigvis ikke langt, hvis man kigger til siden, fordi der er sådan et skab. Ned. Det er simpelthen så sikker den her, der kan ikke ske noget. Der kan overhovedet ikke ske noget her. Jeg kunne godt mærke, at det ryster sådan lidt. Det er faktisk begynder, jeg kan godt mærke, at jeg begynder sådan at være sketchy. Ja, ikke? Jeg kan mærke, at det shaker her i hvert fald. Fuck, det kilder i maven, mand. Mary. Er du deroppe? Fuck. Okay, det lyder nøje. Det er helt sikkert det her, der kan ikke ske noget. Nej. Det sagde du selv. Wow. Holy shit. Okay. Ja, det tror jeg. Nej, men det er jo det. Jeg er lige her. Nej. Er der nogen, der er derovre? Kan du se nogen derovre? Ja, der holder der en bil i hver indkørsel. Der står nogen, der peger. Nej. Fuck det her. Det gør de da helt sikkert. Men det når lige at få aftensolen her. Det er perfekt, så er det helt mørkt, når vi skal ned. Holy shit, man. Det er ikke så fedt, at man først lige sidder her. Men, Det er bare mig. Jeg har spist meget bidler til aftensmad. det kommer op igen nu. Nej. Der er sådan en låge nede her. Ja, men der er bare råguld nede i. Du har kigget ned? Ja. Der sad ikke en lille mand dernede. Skal du lukke mig ud? Jeg kan ikke lide det. Nå, så er vi på toppen af siloen, boy. Ja. Fuck, mand. Jeg ved ikke, om du kan se, men der er jo de der 2 huse dernede med vinduer lige herovre imod. Jeg lige nede på dem. Det til højre, det tror jeg ikke, de kommer ikke at se noget. Nej, det er rigtig nok. Det andet der. Ja.